Godmorgen alle sammen. Ej, hold kæft, man. Jeg er lige vågnet og er super decemberbleg. Jeg skal hen og få taget blodprøve, og det er derfor, vi er oppe om morgenen, fordi at jeg skal faste til det. Så jeg vil ikke spise noget inden, så det er inden morgen, hvor vi tager derhen. Kan ikke stoppe? Jeg kunne godt sove. Ej, mor, jeg har aftalt med Maja, jeg skal i fitten med hende her kl. 12. Så håber jeg, vågner lidt af det. Ej, det er faktisk ret godt vejr. Det, man ikke vidste, var, at det var den 29. december. Nå. Ej, det ser altid så drabeligt ud, det her. Jeg har lige spist noget morgenmad også, og det var meget lækkert. Og her kl. 12.30, der skal jeg i fitten med Maja. Så det tænker jeg også at tage jer med, og sådan, så kan jeg se, hvordan vi sådan træner, fordi jeg er begyndt at træne ret meget, sådan vil jeg selv sige. Der er nogen, der begynder at sige, at min stemme har ændret sig. Det er vildt mærkeligt. Men sådan, jeg er hele tiden sådan forkølet og sådan, så det kan godt være derfor. Men ellers så har jeg lined op med alle mine julegaver. Så jeg tænker, at når jeg kommer hjem på fitness, så skal jeg lave en julegave-haul. Fordi at det har I virkelig alle sammen virkelig spurgt efter. Så ja, det vil jeg selvfølgelig lave. Nu vil jeg lige cykle hen i fitness og mødes med Maja. Så ses vi bare der. Hej Maja! Hej! Åh, der var skole. Glæder du dig til at komme i skole? Lidt. Du sad og lavede lektier derhjemme, så jeg. Jeg kan ikke være en julegave til dig, men jeg kunne ikke lige nå det, så jeg givet dig verdens bedste chokolade. Nej Maja! Ej, tak Maja! Hvordan tror du hans fedtprocent er? Så lige nu der bruger vi. Det tror jeg, det er sådan, man siger det. 1 km bare lige for opvarmning. Jo. Så nu har vi lige opvarmet os med dejligt varme kroppen, og nu synes vi, at vi skal tage nogle lunches med nogle vægter. Og det er virkelig hårdt. Så hvad tager vi på hver? Vi tager 3 på hver hånd. Yes. No pressure. Pressure. I told your best friend I had a thing for you, but no pressure. I know you'll be mine in a week or two, but no pressure. And girl, you stole my heart, it's crazy cause you did this shit with no effort. I can probably change your life. It gets cold. I can't even let you smell the coffee. So, let me out. Ja, lige nu skal vi lave sådan en mavehøjelse. Kan vi godt bruge dem? Hva? Er det ikke for vildt, for eksempel? Nå, ja, jeg er lige kommet hjem, og jeg har lige sat kameraet op her i vinduet, fordi at jeg skal lave et julegavehaul. Så nu har jeg lige filmet julegavehaul, og det bliver meget sådan stille og roligt. Nu skal jeg i Planteland og IKEA med min mor, fordi at vi skal lige have nogle ting til mit værelse. Så ja, I kan bare komme på. Skal vi ikke gøre det på min telefon? Der forstår jeg det også. Det, jo, det kan vi godt. Hun skal bare sige det højt, fordi så jeg ved, hvad jeg skal på motorvejen, så vi ikke ender i Odense. Hun har lige sagt noget. Så kører vi. Så kører vi. Jeg glæder mig til, at jeg får kørekort. Ja. Så lige nu er vi på Holbæk Motorvejen. Motorvejen, åh mig hjælp. Du kører alt for stærk. Og det vi skal, det er, at vi skal have sådan en reol til mit værelse. Snage, hvor jeg kan hænge sådan flotte jakker og tasker. Og sengetæppe, som jeg kan ligge over mine 2 dyner, for at det bliver sådan være clean. Nå, status er, at vi fandt den. Den var lige der. Yes! Vi er nede i tarsellageret, og ja, yes, vi fandt, hvad vi skulle bruge. Louise skulle kun have en reol. Nu har vi 100 kilo. Ja. Venner, kan I se mig? Jeg er lige inde i en jungle. Jungle. Kan I ikke det, så glemmer man lige et ord, sådan, hvordan man siger det.
Nå, men vi har i hvert fald været i IKEA, og det var en vellykket tur. Vi var der egentlig ret lang tid, for nu er det faktisk allerede begyndt at blive mørkt. Men jeg mødte en masse følgere derinde, så kom og sagde hej, så det var mega nyttet, og det var mega sødt. Nå, har du allerede afleveret den? Ja, det var lige skurene derinde. Jeg har købt chenettebolle. Lige nu er vi i Planteland. Det er mange år siden, jeg var her sidst. Den er lidt 75. Den der er flot. Og der kan du bare bruge den krukke, du har, ikke? Jo. Hvad for en krukke har jeg? Du har den der, hvor den der døde plante står i. Ja, den er da større end det der. Okay, det så sker lige nu, det er, at snuretoppen inde i Tivoli, den lukker. Og jeg sidder og læser Facebook-kommentarer fra voksne mennesker, der flipper helt ud. De flipper helt ud over, at den skal slukkes, når den lukkes. Jeg tyder og gider ikke mit arbejde mere, den på næste vej. Dyttede du lige af den? Nej, jeg gør ikke. Jeg dyttede ikke. Hvem dyttede så? Okay, vi skal lige læse videre. Prøv at se, hvor mørk sådan en cyklist er, når den ikke har lys på. Åh ja, shit. Husk lys på cyklen. Hvorfor skal den bedste ud? Ej, jeg dør. Sursmiley, sursmiley, grædesmiley, grædesmiley. Bettina, hvad gør dig og Marius nu? Okay, jeg snuer Tobias liv, eller hvad? Okay, så status er, at mit værelse ruder helt ekstremt meget. Men jeg har fået lavet min reol. Det er faktisk den, der var så. Hov. Jeg har fået købt planter. Den her, den meget kendte bloggerplante. Hey guys, det er virkelig meget senere. Jeg har lige spist aftensmad. Og jeg har nået at vaske alle mine makeup børster. Så nu er de helt vildt rene, og det er mega dejligt. Og jeg ser virkelig klam ud lige nu. Okay, så jeg tror bare, at jeg vil slutte den her vlog fra nu af. Tak fordi I har set med den her dag. Vi har fået lavet lidt på mit værelse, og nu tror jeg bare, at jeg skal bade og prøve min nye morgenkop. Eller badekop, som det hedder. Og så ses vi selvfølgelig alle nye fremtidsvideoer. Det mest griner, når jeg skal til spray kl. 23:10 i morgen, for det var den eneste ledige tid, der var her.